Han er tilbage, og han er cool. Lige nu får Citroën C4 fra 189.990, Sarah Picasso fra 212.490 og Citroën Berlingo fra 162.990. Velkommen på Citroën. Læs Søndagsavisen i denne weekend. Landsholdets Thomas Helveg kræver mere respekt. 7 ud af 10 danskere vil tvinge de ledige i arbejde. Få råd om forbrug. Unge bliver syge af eget svineri. Læs om motor. GPS'en fanger biltyven. Søndagsavisen kommer hjem til hele Danmark i weekenden. Hvor går jeg hen og sikrer mit? Hvem giver mig lån til en nyt stakit? Hvem kan man tale med hver gang og tit? Hvem kan jeg tale med hver gang og tit? Kredit fås kun i din lokale bank, sparekasse og andelskasse. Det handler jo mere end boliglån. Neopal, the new fragrance from Cacharel. Nu overhaler Kvickly igen de høje priser indenom. Så på søndag kan du få 25% på alle specialøl, for eksempel en halv liter pilsner urkvæl, til kun 12,71. Og komme til kæmpe DVD-marked med DVD'er til kun 49,95. Vi holder åben nu på søndag fra 10 til 17. Vi ses. Så, nu sker det! To velskabte grønne tuborg. Tillykke. De er helt fresh. Der kommer sørme en til. Skål. Du er syg. Du er rigtig, rigtig syg, Frederik. Den hopper! Jeg fik! Der er altid en grund til at gå i Fona. For eksempel Acer bærbar PC med DVD-brænder. Kun 4.499. På lørdag er der 20 millioner til 7 rigtige i Lotto. På søndag er der jubilæumssøndagsåbent i alle Fakta-butikker, og varerne er klar med sjov festunderholdning. Her er det for eksempel 1 kilo grønne vindruer til kun 6 kroner, der laver super stand-up show. Ved I, hvorfor man kalder sådan nogen som os handruer? Det er fordi vi har sten. Det tager kun 5 minutter at handle i Fakta, men vi vil så gerne have, at du bliver lidt længere. Der er
Super Simpsons Weekend på TV3 Plus. For at fejre, at vi begynder at vise den 17. sæson, viser vi lørdag og søndag fra kl. 13 de allerbedste afsnit af Simpsons. Det er en hel weekend i Simpsons tegn, hvor du også har mulighed for at vinde Simpsons sæson 1-7 ved at svare på følgende spørgsmål. Hvad hedder skaberen af Simpsons? Send Sim A til 1277 for Matt Groening. Send Sim B til 1277 for Homer Simpson. Send din sms til 1277. Det koster 6 kroner plus almindelig sms-taks.